Noget med, at jeg skal sidde og bruge de første 3 måneder på at se en masse pornofilm, og så skal jeg udvælge det rigtigt. Brian, du burde hellere få en kæreste, ikke? Det er noget med, det kommer til at dreje sig om disinhibition. Ja. Og vi mangler at designe, hvordan det kan lade sig gøre. Men vi har en model for, hvordan man gør det med ludomani. Okay. Og det er noget med, at de kan vælge nogle muligheder, hvor at der er høj risiko for at tabe en masse, men til gengæld en chance for at vinde meget. Og så regner man med, at de fleste vil vælge der, hvor at de har gode vindermuligheder, og ikke tabe så meget. Mens dem, som har ludomani-tendenser, de vil vælge den her high-risk mulighed. Så det er sådan noget med, at man spiller med dem. Altså, de spiller simpelthen på scanner. Så. Og skal du lære det at spille også, eller? Ja, det er sådan et kortspil. Altså. Nå ja, sådan okay. Hold op. Findes det sådan et spil i forvejen, eller skal du designe det?